Velkommen til Jeanneau 1295, en 43 fods motorbåd med hele 3 kabiner, flybridge, masser af plads. Velkommen ombord. En kæmpe kabine. Døren her kan man køre til side, så er der fuldstændig agterdelen med til det her. Så det store pantry kan du stå og lave mad med barbecue til gæsterne helt ude, eller også herinde. Og hvis vi kigger længere frem i båden, så er der 3 kabiner. Den båd her, som I kan se med masser af vinduer, så giver det lidt drivhuseffekt. Lige i dagens anledning har vi så valgt ikke at tænde aircondition. Det er en lille smule højt. Vi er i Barcelona, 28-29 grader. Dashbord, det er enestående. Som man kan se, der er et ret som i alle andre både. Men det der er exceptionelt, det er at man kan styre båden med et joystick. Det vil sige, når du skal ud af havnen her, så er det faktisk udelukkende joystick, du bruger til at navigere med, så motoren drejer rundt og styrer båden. Så kan du blive ud af havnen, så kan du klikke, og så kan du sige, at du vil holde en fart på 22 knop. Det kan godt være, at du gerne vil sige, at du vil holde 23 knop. Så giver man bare lidt gas. Sætter du på autopilot, så kan du bare tage 1 grad til styrbord eller 10 grader, bare med nogle små klik. Så du står faktisk bare med et joystick og styrer det hele. Og det der er exceptionelt, det er, alt hvad du kan her, det kan du også op på flybridge. Prøv lige at se. Masser af plads. Og det kan laves om til chaiselong det hele. Og den her, den kan vendes forward og backward, så man kan sætte i begge retninger. Man kan lukke af her, man kan have køl og frys, som der er her. Man har også andre eksklusive muligheder, som barbecue. Men her, hvor sætter styrbåden, og hvor ved hvad der foregår. Og når I kigger bagud, så kan man se umiddelbart, så kan man ikke se, hvornår man rammer broen. Men det fortæller instrumenterne, så man kan udelukkende med et joystick parkere en 43 fods båd lige indtil nogen tager imod fortøjning. Det kan ikke blive nemt med Yamahas Elmaster. Så er der en kongeplads her. Der er plads til venner og bekendte. Så når du er færdig med at sejle båden, eller dem der er med dig, så kan de ligge her og nyde det.